Ja, det kan være. Kan I høre mig? Mit sidste ord er, hvorfor er det, jeg tager mig til fange? Jeg kan betale rigtig. James, nu lukker du lige de der damerne fast. Hvad har jeg gjort forkert? Du er en pige. Hør her, jeg Det kan jeg da ikke gøre for. Og jeg mener James, sluk røven. Godt. Vi har nogle spørgsmål. Hvis I ikke svarer rigtigt på dem, så dør I sgu. Okay. Spørgsmål lyderne på. Jeg kan se hans navn. Hvad farve er græsset? Grønt. Nej, Grønt. Gult. det Brunt. er sgu orange. Så. Ja. Lyder du ikke? Det spiller mig spørgsmål, og så skød de mig. Betale sig. Kan du høre mig? Må lige se. James. Yeah. James. Nå, han er død. What? August, du skal altså lave et peace. Prøv lige at passe på. Fuck, tager. Det kan jeg ikke. Nogle gange så er det sådan en bug. Vi fandme lige beviser mig. Jeg har taget det. Du trykker vindueskey. Ind på din hjerne. Fix me. Så skal du bare lige stå stille. Hvad så? August. Har du lige fjernet det? Stoppet. Ja. Nej. De skød ham den anden, men jeg er stadigvæk i live. Jeg tror, det burde genopleve mig igen. Altså, jeg ligger stadig på jorden, eller sådan der halvdød, men jeg er ikke helt død. Nu kører de, tror jeg. Her har kørt de. Hvorfor? Stop recording. Hvor kan man rapportere dem henne?